Det er et ufravigeligt faktum, at vi alle sammen begynder at mærke visse fysiske forandringer efterhånden, som tiden går i vores voksenliv. Det betyder, at vi bliver ældre, men hvorfor er det egentlig, at vi bliver gamle? Hvad er det for nogle mekanismer, der skal til for, at vi kan leve måske længere eller i hvert fald et bedre liv? Det svar kender vi stadigvæk ikke, men der findes dog en masse gode bud på elementer, som bidrager til vores aldring. Der forskes intenst i området i øjeblikket, både i udlandet og også herhjemme, blandt andet på det, der hedder Dansk Center for Molekylær Gerontologi her i Aarhus, og ved Dansk Center for Aldringsforskning, som er et landsdækkende center, og der er også et center for sund aldring i København. Så der foregår en masse ting på det her område. I løbet af de næste 20 minutter, der vil jeg komme ind på, hvorfor er det egentlig, at de her aldringsprocesser, de er begyndt at interessere os så meget. Derudover vil jeg også fortælle lidt om, hvad der sker i kroppens celler, når vi ældes. Hvad er det for nogle forskellige processer, vi kan observere, der sker? Og endelig vil jeg komme ind på, hvad er det for nogle fremherskende molekylærbiologiske teorier, som vi arbejder med i øjeblikket inden for forskningen. Allerførst så vil jeg lige sige lidt om den gennemsnitlige levealder. I øjeblikket er den omkring 79 år, som der står her i Danmark i 2011. Men man forventer ifølge fremskrivningerne, at i 2050 kan vi forvente, at vores gennemsnitlige levealder er steget til omkring 85 år. Så der er altså en fortsat forventning om, at vores gennemsnitlige levealder den stiger. Det land, som har rekorden inden for levealder i øjeblikket, det er Japan. Nærmere bestemt er der en lille øgruppe, Okinawa i Japan, hvor befolkningen lever væsentligt længere, end vi gør her i Danmark. I gennemsnit bliver man på Okinawa omkring 81 år i øjeblikket, og der er der også en stigning at se i den gennemsnitlige levealder. Det er selvfølgelig interessant at prøve at kigge lidt på, hvordan lever de deres liv anderledes, end vi gør. Kan det måske forklare noget af den her forskel, vi ser i den gennemsnitlige levealder? Men det kan heller ikke udelukkes, at der er forskel i den genetiske sammensætning i de to forskellige befolkningsgrupper. I forbindelse med, at vi bliver ældre, så ved de fleste jo godt, at nogen frygter ligefrem at blive ældre, fordi der følger en hel del der følger i hvert fald en forøget risiko med for at få visse sygdomme, som blandt andet er de alvorlige sygdomme som kræft og Alzheimers sygdom. Der er også hjertekarsygdomme, som typisk begynder at blive langt hyppigere, når vi bliver ældre. Så det gør selvfølgelig, at interessen for at forstå aldringsprocesserne og dermed måske også bedre kunne komme frem til nogle forskellige muligheder for at forebygge nogle af de her sygdomme, den er stor hos de enkelte personer. Et andet interessant fænomen, som måske også kan gøre, at man får lidt nysgerrighed omkring at forstå de her aldringsprocesser, det er det her fænomen, som vi ser her, nemlig at vi siden 1940'erne eller 50'erne har set en eksplosiv vækst i, hvor mange 100-årige vi ser i vores samfund. Det her kan altså, det her fænomen, hvor der i den her ekstreme grad af en stigning i en høj aldersgruppe, kan ikke forklares ved den her stigning, som vi ser i den gennemsnitlige levealder. Det her det er et andet fænomen, som vi stadigvæk ikke forstår, og vi har altså ikke et svar på, hvorfor der er så mange flere hundredårige i vores samfund nu, end man har set tidligere. Men der må være et eller andet, der gør, at det nu er nemmere, når først man er blevet relativt gammel, altså kommet op i 80'erne og 90'erne, at man så faktisk har en større sandsynlighed for os at nå at opleve sin 100-års fødselsdag. Så det her fænomen har vi altså ikke noget svar på, hvorfor det ser sådan ud, og det er ikke noget, der bidrager væsentligt til vores gennemsnitlige levealder, at vi får de her flere hundredårige, men det er klart, at det er interessant, hvordan det kan være, at det ser sådan ud. Endelig så er der stor politisk interesse, jeg er begyndt at blive stor politisk interesse for det med aldringsforskning og forståelsen af aldringsprocesserne. Og det skyldes det fænomen, som jeg har forsøgt at vise her på den her lille figur. Der har jeg prøvet at beregne, hvor mange antal arbejdsdygtige vi har i vores samfund til at tage sig af de ældre på forskellige år ud i fremtiden. I 2001 var det sådan, at der var cirka 4,5 person i den gruppe, der tilhører de 17-64-årige. Altså dem, man må forvente, der kan bidrage aktivt, dels til at betale skat og dels til i det hele taget at være på arbejdsmarkedet.
I 2011, hvor vi er i øjeblikket, der er det tal faldet til 4. Det er selvfølgelig ikke så voldsomt, men man kan godt se, at der er et dramatisk fald i antallet, så vi i 2040 må forvente, at der kun er 2,5 person i gruppen af 17-64-årige, som skal sørge for at tage sig af hver enkelt ældre person, der er 65 år derovre. Det er klart, at det bliver vanskeligt at løbe så hurtigt for de 17-64-årige, der er tilbage, så man kan sørge for, at de ældre fortsat kan have den samme eller kvalitet og pasning osv. i deres liv. Så politikerne vil jo selvfølgelig meget gerne have, at vi bliver på arbejdsmarkedet noget længere, og det er der, bliver der også diskuteret meget omkring. Og det er klart, at det vil selvfølgelig også være vældig fint, at vi kan beholde de ældre på arbejdsmarkedet noget længere, men det kræver, at vi er fysisk i stand til at kunne påtage os et arbejde. Og i øvrigt ellers i hvert fald være fysisk i stand, måske til bedre at kunne klare os i eget hjem, når vi bliver ældre, end vi kan nu om dagen. Så det var nogle af grundene til, at der er en rimelig stor interesse for at forstå de her aldringsprocesser. Men hvordan skal vi så komme videre? Hvad er det, vi skal undersøge for at forstå noget mere omkring aldringsprocesserne? Ja, der er det viser, at vi skal faktisk helt ned og kigge ind i de enkelte celler, og endda helt ind i cellens kerne måske, hvor vi har vores arvemateriale til at ligge, kromosomerne. Hvis vi kigger på de her kromosomer, er de igen bygget op af noget DNA, og helt ude i det, hvad skal man sige, yderste detaljeringsniveau på DNA'et, kan vi faktisk registrere, at der sker aldring. Så en meget stor del af den forskning, der foregår inden for aldring i øjeblikket, den foregår altså ved, at vi prøver at forstå, hvad sker der helt nede på makromolekylært niveau og på molekylært niveau inde i cellerne. Der findes flere forskellige teorier for, hvorfor vi ældes. En af teorierne er listet her som den første. Det er en teori, der går ud på, at vi er udstyret med en form for et biologisk ur. Altså en eller anden mekanisme, der kan holde styr på, hvor længe vi har levet. Hvor mange celledelinger har vi gennemgået i løbet af vores levetid. Og det her biologiske ur tænkes så som at være sådan et ur, der på et tidspunkt ligesom siger stop. Nu har vi ikke mere tid til rådighed. Det er en af de mere fremherskende teorier inden for molekylær aldringsforskning. En anden teori, den jeg har skrevet op hernede, som ikke nødvendigvis udelukker den første teori, de to teorier kan sagtens komplementere hinanden, den går ud på, at vi ophober en masse skader på vores arvemateriale livet igennem. De her skader, hvis vi har skader på vores arvemateriale, de kan forhindre, at der bliver lavet de helt rigtige proteiner, som DNA'et og vores gener koder for. Hvis vi ikke får lavet rigtige proteiner eller nok af dem i den rigtige mængde, så vil der efterhånden ske det, at cellerne ikke kan fungere optimalt. Hvis cellerne ikke fungerer optimalt, så fungerer vores organer heller ikke optimalt, og så kan vi registrere sådan et eller opleve det, vi kalder aldringsfænomenet, altså at vi begynder at få dårligere funktion i nogle af vores organer. Først vil jeg snakke lidt om den første teori, altså den om det biologiske ur. Det, man har fundet ud af, det er, at ude for enden af vores kromosomer, som altså ligger herinde i cellekernen, der sidder der nogle helt særlige strukturer. Det er stadigvæk lavet af DNA, det samme som resten af kromosomet her, men kromosomet folder op i sådan en lidt speciel struktur, man kunne kalde det sådan lidt noget, der ligner en papirklips. Og hvorfor nu det? Jo, herude for enden, der slutter vores DNA-streng. Jo, det her det er en lang streng, som er foldet op i sådan en helt særlig kompakt struktur, men helt herude for enden, der slutter DNA-strengen. Hvis der under forskellige omstændigheder sker et brud inde i vores kromosomer et eller andet sted, så de bliver brækket midt over eller brækker over her, så bliver der automatisk normalt sendt et signal til cellen om, at nu har vi en skade i kromosomet, vi skal vente med at lade cellen dele sig, indtil den skade er repareret. Altså må cellen ikke fortsætte ud i en deling. Sådan vil det jo også se ud, hvis vi har et stykke, der slutter herude. Så derfor har naturen altså sørget for, at det bliver viklet op i sådan en lille garnnøgle eller en lille klips her, så cellen ikke kan se denne her ende. Så det er altså meget, meget vigtigt, at der sidder denne her struktur, for at cellen kan blive ved med at dele sig og altså bidrage til at regenerere væv, hvis der er sket nogle skader i nogle af vores væv, eller hvis der på anden måde er brug for flere celler i et bestemt område.
Det viser sig så, at for hver gang cellen skal dele sig, så bliver der spist et lille stykke af de her telomerer. Så de bliver, hvis man går ind og måler, så kan man se, at vores kromosomer bliver kortere og kortere efterhånden, som vi bliver ældre. Og den måde, man kan måle det på, er ved, at man kan tage blodprøver fra personer i forskellige aldre. Og så har man en metode, hvor man kan sætte, man kan se i mikroskopet, hvor man først har farvet sine kromosomer, så alle de blå her, det er altså de forskellige kromosomer, der er inde i en celle. Hvis man tilsætter en særlig probe, der kan genkende lige præcis telomererne, så vil der altså, den her probe, den er selvlysende, og den vil altså få telomererne til at lyse op på hver enkelt af kromosomerne. Man kan så måle lysintensiteten, og man kan så sige, at jo mere lys der er i lampen på de her kromosomer, jo længere telomere sidder der altså. Så unge mennesker, de vil have kromosomer med mere lys i telomererne her, end gamle personer vil have. Og på den måde kan man altså lave sådan en måling af telomererne og se, at telomererne bliver altså kortere, jo ældre vi bliver. Og til sidst bliver de så korte, at den her særlige struktur, som jeg viste før, den ikke længere kan dannes. Det kommer til for cellen at se ud, som om der er brud på DNA'et, og så bliver der blokeret for yderligere celledelinger. Så man kan egentlig forestille sig, at vi er fra fødslen af blevet udstyret med sådan en form for et klippekort, og vi tager så et klip hver eneste gang, vi bruger en celledeling, og til sidst så er der altså ikke flere klip på kortet, og vi har ikke længere mulighed for at regenerere vores celler, som der måtte være brug for. Hvis man skal lave aldringsforskning, så kan man selvfølgelig gøre det, som jeg sagde før, ved at man går ud og måske tager blodprøver eller på andre måder undersøger personer i forskellige aldre. Og det er også en udmærket måde at gøre det på. Problemet er, at alle de her forskellige personer er forskellige på mange forskellige områder. Vi er alle sammen genetisk forskellige fra hinanden. Så det er svært at adskille, hvad er nu den genetiske komponent, og hvad er nu noget, som er naturligt for alle. Så en alternativ måde at lave aldringsforskning på, det kan være, at man går ud og kigger på celler, som man har isoleret fra patienter, der lider af førtidige aldringssyndromer. Altså sygdomme, hvor man har en fejl, en genetisk defekt, der gør, at man bliver gammel alt for hurtigt i forhold til normale mennesker. Jeg har vist eksempler på to af sådanne sygdomme her. Det her til venstre er to drenge i en familie, to søskende, som begge lider af det, der hedder Cocaine-syndrom. De har altså en enkelt genetisk fejl, som fører til, at de får det her karakteristika, som man kan se med lidt indsunkne øjne og andre karakteristika, som det kan man ikke se, men de har nedsat hørelse og dør i en typisk i en meget ung alder. Så de har altså nogle af de karakteristika, som man normalt først ser hos personer i en meget høj alder. Den anden sygdom, som jeg også vil vende tilbage til om lidt, det er Werner syndrom. Her ser I et billede af en 14-årig japansk pige. I det her tilfælde der indtræder sygdomskarakteristikaen først op i årene. Så det er først i sent i teenageårene, man opdager, at man har den her sygdom. Her ser hun ganske normal ud som 14-årig, men som 48-årig kan man se, at hun har fået gråt hår i en meget ung alder. Igen de der lidt indsunkne øjne. Og de her patienter vil typisk dø af nogle af de sygdomme, som man også ser, man ellers normalt dør af i en høj alder. Altså hjertekarsygdomme, kræft osv. Så ved at studere celler fra de her patienter, kan man lære en masse om, hvordan aldring normalt foregår, og hvordan den foregår, når det går meget hurtigt. Og ved at forstå, hvad lige præcis de gener laver inde i vores celler, kan vi lære noget mere om aldringsprocesserne. Og det viser sig faktisk, at lige præcis ved at kigge noget mere på celler fra Werners patienter, har man fundet ud af, at Werner-proteinet, altså det protein, som Werner-genet koder for, det gen, der var defekt hos de her Werner-patienter, det protein, det sidder herinde på de her telomerstrukturer og sørger for at holde dem fast, er med til at stabilisere denne her papirklipslignende struktur. Og mangler Werner-proteinet, er denne her struktur langt mere ustabil, og cellerne kommer altså til at ligne celler, som stammer fra meget gamle individer. Så det er et af de forskningsresultater, man er nået frem til ved at kigge på patientceller fra de her førtidige aldringssyndromer, så man forstår noget mere om sammenhængen til, hvorfor de her patienter de bliver gamle så hurtigt, eller ser gamle ud så hurtigt. Som jeg nævnte for lidt siden, så er der forskellige
fremherskende teorier omkring, hvorfor det er, vi ældes. Så vi har lige kigget på den teori, der gik ud på, at vi er udstyret med en form for et biologisk ur. En af de andre teorier, som jeg kort nævnte før, er den teori om, at vi ophober skader i vores arvemateriale efterhånden, som vi bliver ældre. Hvor kommer de her skader fra? Ja, de kan komme mange forskellige steder fra. Vi bliver udsat for beskadigende stoffer fra miljøet, blandt andet i forbindelse med sådan noget som luftforurening. Nogle bliver udsat for stråling. Og vi udsætter også frivilligt, de fleste af os, for sådan noget som UV-stråler fra solens lys. Og alle disse forskellige ting, så også rygning, kan altså give ophav til skader på vores arvemateriale DNA'et. Og når der kommer skader på DNA'et, som jeg sagde før, så kan det altså give større risiko for, at vi ikke får produceret alle de rigtige proteiner, vi har brug for at cellerne kan fungere optimalt. Vi kan også være uheldige, at skaderne sidder i nogle gener, der normalt regulerer, at vores celler ikke deler sig uhæmmet. Hvis vi rammer nogle af de gener, så vil vi få uhæmmet celledeling og dermed udvikling af, eller risiko for udvikling af cancer. Men den største faktor, når vi snakker om skader på vores arvemateriale i forhold til aldring, det er den, vi ser hernede. Det er mitokondrierne, nogle energistationer, som er inde i alle vores celler, som sørger for, at vi kan producere energi ud fra det mad, vi indtager sammen med det ilt, vi indånder. Der vil vores stofskifte sørge for, at der bliver produceret energi inde i mitokondrierne. Men samtidig med, at der bliver produceret energi, bliver der altså også produceret nogle biprodukter, som er meget skadelige for vores arvemateriale DNA'et. Så der bliver produceret nogle meget reaktive forbindelser, reaktive iltforbindelser, som kan gå ind og interagere med det her DNA og lave de her skader. Så inde i vores celle, som er vist her, har vi altså en masse af de her mitokondrier. Vi har allerflest af mitokondrierne i de celler, som for eksempel er inde i vores muskler og andre organer, hvor der er brug for rigtig meget energi. Og samtidig med, som jeg sagde, at de laver energi, bliver der altså udsendt sådan nogle frie radikaler, som kan interagere både med vores kromosomer, som vi har set før, men også med det DNA, det arvemateriale, som vi har inde i selve vores mitokondrier. Det vil sige, at det er egentlig sådan en ond cirkel, at mitokondrierne de laver noget, som beskadiger dem selv. Så jo mere stofskifte vi har, jo mere omsætning vi har i cellerne, jo mere går det så også ud over kvaliteten på vores egne mitokondrier. Det der så heldigvis er tilfældet er, at vi har nogle små, ikke små mænd, men vi har nogle molekyler, nogle proteiner inde i vores celler, som normalt sørger for at reparere langt de fleste af de her skader, som opstår. Hvis ikke vi havde de her mekanismer til stede, så ville vi ikke kunne overleve i ret mange minutter. Og der findes også sygdomme, hvor man direkte kan se, at man bliver syg, hvis ikke man har meget effektive DNA-reparationsmekanismer. Her er det lavet som sådan en lille tegning, men her kan vi se, hvordan den faktisk nok mere præcist ser ud inde i cellerne. Der sidder nogle forskellige proteiner, som scanner vores DNA for at holde øje med, om der er kommet skader på det. Og der har det vist sig, da vi begyndte at kigge på de her cocaine-syndrom-patientceller, at lige præcis det protein, som er defekt hos de patienter, det er involveret i de der DNA-reparationsprocesser. De er med til at sørge for at fjerne de her frie radikaler, eller de skader, som de frie radikaler laver på vores DNA. Så her har vi altså igen et eksempel på, at vi kan finde en helt præcis forbindelse imellem et enkelt protein, og hvad det laver i forbindelse med vedligeholdelsen af vores DNA, og dermed vedligeholdelsen af vores celler i aldringsprocessen. I forbindelse med aldring er en af de allermest dramatiske sygdomme, man kan løbe ind i, måske nok Alzheimers syge og visse andre neurodegenerative sygdomme, som hyppigheden af de her sygdomme stiger voldsomt efterhånden, som vi bliver ældre. Så derfor er vi meget interesserede i at forstå, hvad sker der omkring hjernens aldring. I hjernen bruger vi rigtig, rigtig meget energi. Selvom hjernen ikke udgør en særlig stor del af hele kroppens masse, så er det et af de organer, der bruger allermest energi i vores krop. Derfor er der altså brug for nogle meget effektive mitokondrier, som skal producere al det her energi, for at vi har en normal hjernefunktion. Vi var meget interesserede i at prøve at forstå, hvad sker der i hjernen i forbindelse med, at de her mitokondrier producerer alle de her mange skadelige frie radikaler. Er vores hjerne i stand til at fjerne
de her skader effektivt, og hvad sker der med alderen? Bliver vi dårligere til at fjerne skaderne, og kan det måske være med til at forklare, hvorfor vi oplever en stigende risiko for at få nogle af de neurodegenerative sygdomme? Jeg har her forsøgt at vise nogle ganske få af de resultater, vi har opnået, hvor vi undersøgte, hvordan er reparationsaktiviteten i en ung hjerne versus en gammel hjerne. Så hvor gode er vi til at fjerne de her DNA-skader? Det er ikke så nemt at gå ind og kigge i en almindelig hjerne på et menneske, så mange af de studier, vi laver, må vi lave på mus. Men da musehjerner og menneskehjerner er relativt sammenlignelige, så går vi ud fra, at de resultater, vi opnår, når vi kigger på musene, er brugbare i forhold til, hvad der foregår i den menneskelige hjerne. Så her har vi altså målt reparationsaktiviteten inde i musehjerner fra henholdsvis nogle midaldrende mus og nogle gamle mus. Vi har valgt at kigge på forskellige regioner af hjernen, da vi godt ved, at der kan være store forskelle afhængig af, hvad for en region af hjernen man kigger i. Som det kan ses her, så sker der altså en dramatisk fald i DNA-reparationsaktiviteten i mitokondrierne i musehjerner, når man sammenligner de midaldrende med de gamle og kigger på en specifik skade i DNA'et, i dette tilfælde en, der hedder 5-hydroxyuracil. Der er ikke de store forskelle på, om vi kigger på den ene eller den anden region, når vi ser på den her specifikke skade. Kigger vi på en anden skade, der bliver kaldt 8-oxoguanin, ser vi igen et fald i reparationsaktiviteten i mitokondrierne inde i de gamle musehjerner versus de unge. Det fald ses ikke, hvis vi kigger i en anden region, den der kaldes hippocampus. Så der er altså forskelle i, hvor aktivt reparationssystemet virker, afhængig af, hvad det er for nogle specifikke regioner og nogle specifikke skader, vi kigger på. Så det kræver altså meget mere forskning at få det fulde billede af, hvad der faktisk foregår i hjernen med hensyn til de her mitokondrier og reparationsaktiviteten inde i dem. Endelig har det vist sig, at vi måske endda skal endnu længere ud i detaljen. Nylige resultater, som vi er nået frem til, har vist, at hvis vi kigger på sådan en synapse, altså der, hvor to nerveceller de interagerer med hinanden, så bliver der brugt rigtig, rigtig meget energi for, at denne her interaktion den kan foregå, for at denne her kommunikation kan ske fra den ene nervecelle til den anden. Den energi kommer igen fra mitokondrier, som sidder hernede i synapsen. De her mitokondrier ser ud til, at de adskiller sig væsentligt fra mitokondrier, der sidder andre steder inde i nervecellen. Så det er et nyt område, som skal udforskes noget mere, men vi er sikre på, at det er vigtigt, at vi går helt ud i sådan en detaljeringsgrad, for at vi rigtig kan beskrive, hvad der egentlig foregår i den aldrende hjerne, når vi snakker DNA-skader, når vi snakker DNA-reparation. Vores store håb er, at når vi er kommet noget længere med forskningen, så vil vi være i stand til at kunne komme med en række nye forslag til, hvordan man skal leve sit liv for at optimere chancerne for at få en god alderdom med et sundt helbred, så vi forhåbentlig skal gå fra noget, der ligner den her situation og komme mere over i retningen af, at de ældre vil opleve en situation som den, der er vist herovre til højre. Men det kræver som sagt langt mere forskning, og det er vi i fuld gang med, både her i landet og også i udlandet.